Sådan. Hvor er du en træner henne af? Hos mig. Gør hun det? Gør hun det? Jeg slalom med. Så synes jeg, du skal arbejde lidt på, at du får lidt mere fart i. Hun slalom med over her. Okay. Inde mig, der var jeg alle. Du træner kun to uger også. Ja, vi har lavet kurs til sommerfugt. Kom så, jeg sagde med dig! Ja! Thank you.